Vi har skulle analysere et pressefoto fra 2007. Og det er et billede, hvor der er en soldat, der er død, som man kan se. Ja. Og så står der nogle soldater rundt om. Og blikfanget, det er det danske flag på kisten, på grund af at det har en lidt stærkere farver end alle andre. Og så også soldaterne, fordi de står sådan rundt om det. Billedet, det får en til at tænke på krig og så fædreland, fordi at de danske soldater, de går i krig på fædrelandet og for at repræsentere danskerne og hjælpe. Og vi befinder os i en dansk folkekirke, som er en af vores meget danske ting. Det har sådan været med os i syg lang tid, og vi er danskere, og vi er kristne. Så det er ligesom os, folkekirken. Og billedet, det påvirker en, at man bliver sådan rørt, fordi at det er jo en person, der er død, på grund af, at vi som danskere har sendt ham i krig. Og han har taget livet som indsats. Og så har vi så en forgrund og mellemgrund og baggrund. Og forgrunden, det er selve blomsterne her. Og de er også lidt stærke i farverne, sådan lidt hvid og rød, sådan lidt kærlighed og uskyld og renlighed. Og så i mellemrummet har vi så soldaterne og kisten, for det er dem vi sådan skal se. Det er det i hele billedet sådan handler om. Det er soldaterne og kisten, fordi der er en, der er død i krig. Og baggrunden, det er de to, der står herover med det danske flag, og så også alteret om bag, som ligesom kan se, det er en kirke. Det er os. Det er danskerne. Og vi ser det fra sådan lidt en drømperspektiv, eller sådan lidt normalt, som om vi sidder ned-agtigt. Fordi så bliver soldaterne sådan ophævet for sådan lidt at vise, at de er sådan mægtige på en måde. At dem skal vi sådan se op til, fordi de gør en indsats for Danmark. Og det er statisk billede, fordi der er ikke særlig meget bevægelse i det. De står egentlig bare. Og soldaterne herovre i baggrunden står også bare helt stille. Der er ikke noget bevægelse overhovedet. Og så er der noget lys. Det er naturligt lys, som kommer fra vinduerne, som kommer sådan her ovenfra, og så lyser lidt ned over på alteret, så det sådan bliver oplyst. Så nogle af soldaterne står sådan lidt mere i skyggen. Men så er der også lidt lys, der sådan kører hen på kisten, så vi ikke sådan kan se. Det vi skal fokusere på, det er kisten. Og der er også noget lys på hans ansigt, fordi at han kigger lidt ned på kisten, så han er lidt anderledes end de andre, at han ikke bare står. Så er der nogle farver, der er, altså væggene er hvide, så det er sådan meget sådan, at de er uskyldige, sådan lidt engleagtigt, at det er sådan ud. Og så flaget, på grund af at det er sådan lidt, det er rødt og hvidt, og det røde, det kan gøre sådan være kærlighed. Også ved blomsterne, at der er rød igen. Og der er nogle blomster herovre, hvor der også er noget rødt og noget hvidt. Så det er meget de farver, der sådan går igen. Så der er sådan lidt sort, som godt kan være sådan lidt noget trist i det. Og deres sørgebånd, som også er sådan sorte og også er sådan meget trist. Og så er der et symbol, som sådan alteret baggrunden, som viser, at det er os,
at folkekirken, det er lige med danskere. Og så er der det danske flag, som også viser igen, hvem vi er, og herover det danske flag. Og så er der så også blomsterne, som sådan kan symbolisere liv, fordi at de blomstrer. Så er der det gyldne snit, som sådan er her ved kisten. Fordi det er ligesom, det er midtpunktet på billedet, det er kisten og soldaterne. Fordi det er dem, der sørger, fordi at han er død i krig. Og ellers går der nogle linjer fra hans ansigt og så ned på kisten. Fordi han kunne godt sådan tænke, det kunne egentlig have været mig. Og det er min kammerat, der ligger der. Altså jeg kendte ham personligt. Så der er sådan en linje, hvor han er trist. Der er lidt nogle modsætninger, når du kigger sådan på soldaternes ansigter. For eksempel, han er meget sådan kold i ansigtet, hvor han er sådan lidt mere trist, og sammen lidt kold. Og sammen her, han er står så meget ret, hvor han er sådan lidt, måske lidt mere afslappet. Så er der personerne, nogle af dem er sådan mere hårde, og så er der dem, der er triste, de har et meget mat blik, og de hænger sådan med ansigtet, altså de er meget tomme, og nogle af dem hænger, og de har mistet en i krig, så de ved ikke rigtig helt, hvad de skal gøre, så de er alle sammen meget tomme, de stiger bare ud i luften. Altså de er jo alle sammen soldater, og de har den der buffe facade, som de skal have, fordi de er soldater. De skal være indstillet på, at der kan falde en, og det kan være dig, og du skal kunne tåle at se et dødt menneske. Så derfor de holder den der facade lidt, men de er nok virkelig rørte indeni. Så det kan være, at de går hjem og græder lige bagefter. De ikke vil vise, at de er svære. Så de vil sådan ikke vise, at de sørger sådan helt vildt meget, fordi at de vil gerne vise, at de er stærke, de kan godt holde til det. Men måske i virkeligheden, så kan de slet ikke. Baggrunden for billedet, det er det der med, at soldaterne går i krig for fædrelandet, og de har livet som indsats. Så de ved at de kan dø, og så bliver det sådan vist. De os, der sådan ikke har pårørt det i krig, vil ikke rigtig se sådan en, så det fanger os meget. Sådan, wow, det er egentlig sådan, det foregår. Og billedet det er sådan meget godt ind under vores emne, fordi at vi danskere, vi går jo i krig. Så det er jo også en del af danskere og danskhed. Altså, at vi går i krig og sted. Fordi at vi vil sådan, måske gerne hjælpe til at sådan, få en bedre verden, hvor der ikke er så meget krig. Det er derfor vi måske sådan går ind og hjælper i Irak og Afghanistan og måske andre steder. Det vigtigste på billedet, det er kisten og soldaterne, fordi at kisten, det er der, hvor den døde person egentlig ligger inde i. Og soldaterne er hans kammerater og kollegaer. Så det er sådan det vigtigste for at vise, hvad er der sket. Og vi vil sådan have sympati for soldaterne, fordi at de har mistet deres kammerat, ven i krig. De tænker nok, det kunne have været mig, eller det skulle have været mig i stedet for ham, fordi hans liv er sådan mere værd. Jeg tror, fotografen vil vise, at hvor mange danskere vi egentlig mister, og hvordan det sådan foregår. At vi sådan egentlig mister mange danskere i krig. Det vil han sådan vise, hvor trist det egentlig er. Og hvis man sådan skulle give den en
overskrift til en artikel, så vil den hedde soldater i stor sorg. Og jeg synes, at billedet, det vækker egentlig mange følelser, fordi en person, der er død, og personen er egentlig død i krig, fordi at vi har egentlig spurgt ham, om han ikke vil være med til at kæmpe. Jeg ved godt, det er hans egen beslutning, at han har sagt ja til det. Men stadig, det er sådan lidt hos danskernes skyld, i hvert fald dem, der sender det ud. Og der er rigtig mange, der opfatter billedet sådan anderledes. Fordi at nogle de er sådan mere triste end andre, når de kigger på det. Og der er sådan, okay, ja, der dør jo altid en. Men når det er sådan en ung mand, så bliver man sådan lidt mere rørt af det.